Her ser vi et forkalkulationsskema på en dry martini cocktail. Det er sådan et skema, vi anvender i restaurationsbranchen, så man kan finde ud af, hvad skal sådan en cocktail koste, når vi serverer den i restauranten eller i baren. Som I kan se, er skemaet delt op i 5 kolonner, og hver kolonne har sin funktion. Op over kolonnerne står der antal kuvert, hvor mange er det vi fremstiller til, og der står lidt om en dækningsgrad, 70%, det er altså hvor meget der skal lægges oven i kostprisen, så der er til dækninger af diverse omkostninger. Det kommer vi lidt tilbage til senere. Vi skal starte med kolonne 1, hvor man indskriver råvarerne, det vil altså sige ingredienslisten bliver skrevet ind på hver linje. Kolonne 2 er den klargjorte mængde af ingredienserne, der skal i den her cocktail. Kolonne 3 er indkøbsprisen per kilo, styk eller liter. Og kolonne 4 er omregningstal for sving. Det er primært i køkkenet, det foregår, når man skræller en gulerod eller en kartoffel, så er der noget, der bliver væk, men kiloprisen er den samme, og det bliver man nødt til at lægge oven i, og det gør man via et omregningstal. Visse ingredienser har ikke noget omregningstal, det kunne være et bundt persille eller et æble. Så skriver man blot et ettal i kolonnen, og herefter er man parat til at lægge de 3 kolonner sammen. Det giver så kolonne 2 gange 3 gange 4, og resultatet af det skriver man ind i kolonne 5. Så er vi parat til at udregne kostprisen i alt, og det er det, der hedder punkt 6 her på skemaet. Man lægger simpelthen de ingredienser, man har skrevet ind med priser, dem lægger man sammen, og så får man kostprisen. Kostprisen fylder vi ned i punkt 7, og der skal vi have udregnet bruttosalgsprisen inklusiv moms og betjening. Og det gør vi ved et omregningstal, eller et faktortal kalder vi det her, som dækker de 70%, der skal bruges, og der gør man ved at tage sin kostpris og gange med beløbet 5,19, så får man en udsalgspris, og den afrunder man så til sidst til et lige beløb, man skriver på sit menu- eller vinkort. Vi starter forfra og prøver at udfylde skemaet her, og den første ingrediens, der skal i sådan en dry martini cocktail, er en Nolly Bras. Herefter skal der en dry gin i, og så har vi noget pynt, som vi kalder for diverse, og det er sådan noget som oliven, lidt citronskal, en tandstik og en barserviet. Og de her ting, dem slår man sammen under et og kalder for diverse, og det vælger vi at prissætte med 1 krone i det her tilfælde. Så skal vi tilbage til Nolly Bras, der skulle i, og den klargjorte mængde, der hedder det 1 centiliter. Dry gin hedder 6 centiliter, og diverse, det kalder vi for 1 styk. Så skal vi have nogle priser på, og den første pris er for en centiliter Nolly Bras, og den koster 84 øre, og det kommer jo af en flaskepris, man har divideret med indholdet. Så skal vi have en dry gin, og den koster 1 krone og 48 øre, og det foregår jo på samme måde, flaskeprisen divideret med indholdet. Vi skal huske at skrive ettallerne herude, for der er jo ikke nogen sving i den her udregning, og så er vi ellers klar til at skrive resultatet af udregningen ind i skemaet i højre side i kolonne 5. Og der hedder det i første linje jo selvfølgelig det samme. Det hedder jo den her 1 centiliter, og det var 84 øre. Og så hedder den næste 1 krone og 48 slutter, den hedder 8 kroner og 88. Og endelig den første krone, vi havde, den skal regnes med. Så er vi klar til at lægge sammen. Og beløbet i kostpris hernede bliver 10 kroner og 72 øre. Kostprisen rykker vi ned til punkt 7 i skemaet. Det er altså 10 kroner og 72. Og det skal vi have gange med vores faktortal, og det var det, der hed 5,19. Og når vi ganger det ud,
får vi et beløb på 55 kroner og 64 øre. Det beløb vil vi gerne have afrundet, så vi har et lige tal at skrive på bar- eller menukortet, og det er det, man kalder for bruttosalgspris per kuvert afrundet, og den forhøjer man altid til nærmeste hele, og det vil sige, at en Dry Martini cocktail skal altså koste 56 kroner per styk. I næste lektion, den 3. august 2015, tager vi anden del af skemaet.